Ja, så kan man også gå og drømme om at blive superhelt i stedet for, i hvert fald hvis man er indrettet som Katrine inde i hovedet og tænker, hvad skal jeg være? Jeg skulle måske være Catwoman eller et eller andet. Var det ikke det, du havde forestillet dig, Katrine? Jo, Catwoman er godt. Godmorgen, Jacob. Godmorgen. Hvis Katrine nu så godt vil ligne Catwoman, altså Michelle Pfeiffer i kropsnær latex, hvad er det så, hun skal gøre? Hun skal bare starte med at tage tøjet på, så er den hjemme. Nemlig. Og lade være at være for gravid, som hun er i øjeblikket. Jakob, man kan optimere sin træning ved at være omhyggelig med, hvad man spiser før, under og efter træningen. Det er det, du skal give os en lille guide til. Hvad er det, den rigtige kost kan gøre? Den rigtige kost kan accelerere et fedttab og øge muskelmassen ret hurtigt. Og det, der ofte sker, når folk begynder at træne meget, det er, at de begynder automatisk at spise mere. Fordi kroppen er indrettet på den måde, at den øger appetitten, hvis vi øger aktivitetsniveauet, hvilket er meget smart. Det er bare ikke så smart, hvis man gerne vil tabe sig. Nej, så er det 2 skridt frem og 2 skridt tilbage. Præcis. Men der findes så nogle trick til, hvad man skal spise og hvornår man skal spise det. Hvis vi skal starte med inden træningen, inden man går ned i sit træningscenter eller tager ud på sin løbetur. Hvad er smart at kaste indenbords? Lad os bare antage, at man vågner 6:30, og man skal være nede i træningscenteret 7:00, så er det ikke særlig behageligt at have en masse mad liggende i maven. Nej. Det, som man kan gøre, som er forholdsvis smart, det er at tage en proteinshake, for eksempel en af dem, der er her, inden man, lige når man vågner, fordi så har man noget i maven, inden man skal ned og træne. Og den, de proteiner, der er her, de hjælper kroppen med at opbygge muskelmasse efterfølgende, eller i princippet at tabe fedt. Ja. Så du siger både at opbygge muskelmasse og tabe fedt. Fordi vi skal jo lige have styr på, at der er nogen, der træner, fordi de gerne lige vil af med nogle overflødige kilo, og så er der nogen, der træner, fordi de gerne vil komme til at ligne dig og have rigtig mange muskler. Ja. Gælder det samme? Uanset om man skal tabe sig, eller om man skal bygge op? I princippet gælder nøjagtigt det samme. Det er, at dem, der gerne vil tabe sig, er i princippet interesseret i at opbygge muskler. For det vil øge deres stofskifte, og det vil automatisk gøre, at de bliver mere slanke og atletiske veltrænede at se på. Så det er mere, måden man kommer derhen på, der er forskellig nødvendigt. Men udgangspunktet er, at alle vil have glæde af for eksempel at tage proteiner, inden de skal træne, hvis de træner, hvis alternativet vil være at træne på tom mave. Ja. Det som, hvis ikke man bryder sig om, ikke er interesseret i at bruge proteinpulver, så kan man tage et æg eller 2, inden man skal ned og træne. Og nu taler vi om, at man vågner og skal koldstarte direkte ned og træne. Ja. Der er det smart. Hvis man træner midt på dagen, der er det noget andet noget, der gør sig gældende. Hvad er smart det, hvis man ved, at man skal ned og træne efter arbejde, og man skal være nede i træningscenteret 4:00? Altså hvis man bare har sørget for at spise sin morgenmad og sin frokost, så skal man ikke gøre noget særligt, inden man skal træne. Nej. Men hvis man har sultet siden morgenmaden og kun fået en kop kaffe og en spandau, så kunne det være ret smart at tage sådan en her inden også. Ellers så kan man i princippet risikere at nedbryde mere muskelmasse, man efterfølgende kan opbygge. Og så er det 2 skridt frem og 3 tilbage. Og 3 tilbage. Ja. Og så er det spild af god energi. Ja, altså. Under træningen, der er jo så nogen, der træner længere tid. Lad os sige, man bruger en time, eller måske 1,5 time nede i det her træningscenter. Er der noget, man skal tage indtag under træningen? Altså for det første vil jeg gerne anbefale folk at træne meget mere end 45 minutter, fordi de færreste rent faktisk kan restituere fra mere end det. Okay. Så hold træningspladsen under 45 minutter. Okay. Men det, som er ret smart, forskning viser, det er, at de her forgrenede aminosyre, indtager man dem under træningen, så ser man rent faktisk en større muskelopbyggende efterfølgende og en mindre nedbrydning. Så netto set opbygger man endnu mere muskelmasse, og det er automatisk det, der får fedtet af kroppen til at smelte væk. Jeg har jo aldrig prøvet sådan en. Vil du ikke blande en til mig af de her proteindrik? Det kan jeg godt. Ja. Fordi vi skal jo rundt om også alternativet til det, fordi du siger, hvis man nu ikke gider det, hvis man nu ikke er den type, der synes, at man lige skal have sådan en proteindrik, hvad kan man så gøre på kostsiden for at få noget af det samme? Ordnet set, så kan vi dele folk op i 2 kategorier. Der er dem, der har for meget fedt, og det er jo typisk, hvis man har noget, der hænger ud over buksekanten. Dem, der har for meget fedt, de skal holde sig langt væk fra kulhydrater efter træning. Det er så klassisk, at alle skal have en energibar, efter man har trænet. Nu synes man lige, at det er noget med sukker, tænker man, og ellers så bliver helt svært. Ja, blodsukkeret svinger og alt muligt andet. Det er nonsens. Det vigtigste er, at hvis man er tyk og gerne vil tabe, så skal man holde sig langt væk fra energibarer efter træning. Okay. Der er det udelukkende proteinerne, der giver mening. Hvis man er skåret granit, hakket, meget veltrænet, træner som en Tour de France-rytter, så giver det mening at få kulhydrater efter træning. Ja. Men alle andre har ingen glæde af det. Hvis nu man ikke gider at bruge de her syntetiske pulver, så dadler er en fremragende kulhydratkilde efter træning. Ananas, alle de tropiske frugter er super gode. Og der skal vi lige gentage, det er altså folk, som ikke skal tabe sig, som er skarpskåret. Ja, folk, der bare skal være endnu mere markeret, endnu mere hakket, og tage endnu mere muskelmasse på. Ja. De har glæde af det. Hvis ikke de gør det, så får de faktisk dårlige resultater. Ja. Okay, så der er forskel. Ja. We're not created equal. Nej. Det, der er relevant, det er, at der er mange, der tænker på, at de skal have klassiske frugter, æbler og bananer efter træning. Det er uhensigtsmæssigt. Okay. Så det indeholder en sukkertype, der bare går direkte til leveren, og ikke nødvendigvis er tilgængelige i musklerne, hvor vi gerne vil have dem. Ej, nu bliver det meget indviklet her. Shaken, not stirred. Ja, tak.
Og hvad siger du? Altså, skal man drikke helt selv? Altså... Bundeløst. Det er vigtigt, hvad man tager, men det er endnu vigtigere med timingen af den. Okay? Og timingen går på, at man skal få sin drik senest 30 minutter efter, man har trænet. Mm-hmm. Og det er simpelthen for at sikre, at kroppen har noget, der hedder det åbne vindue, og det betyder, at kroppen er ekstremt modtagelig for at indtage proteinerne, aminosyrerne eller kulhydraterne lige efter træning. Der musklerne, de skriger faktisk på det. Ja. Og det kan man lige så godt udnytte. Ja. Så det handler om at få den her shake med ned i træningscenteret, eller en pakke dadler, eller lavet en ananasjuice, som man tager bare efterfølgende. Og det du siger, det er, at hvis man sætter sig lidt ind i det her og gerne vil optimere sin træning, uanset om man vil have flere muskler, eller at man vil tabe sig, så kan man faktisk optimere resultatet af sin træning med 20%, siger du, ved at være bevidst om, hvad det er, man kaster indenbords før, under og efter. Jeg vil påstå, at der er rent faktisk mange, der ikke får deres resultater overhovedet, fordi de ikke går op i, hvad man skal have efterfølgende. Fordi man har måske hvis man har en uhensigtsmæssig ernæringsprofil til dagligt. Så derfor er det enormt vigtigt at sørge for, at timingen og de rette ting efter træningen. Jakob, tak for besøget. Og Katrine og Peter, hvad sidder I og tænker på deroppe? Jeg sidder lige og tænker på, hvor gammel Peters far var, da han fik Peter. 21-22. Nå, det er et godt tegn. Er det der? Ja. Hvor gammel var du, da du fik dine egne børn? Den første 34. Og det er ikke så godt. Okay. Altså, børn af fædre, og sådan lige omkring de 20 år, de har gennemsnitligt 3-6% eller point flere end børn, der er født af fædre, der er dobbelt så gamle. Fordi når vi kommer tilbage efter nyheder, skal vi se på, hvordan man får meget intelligente børn. Det gælder om at være cirka 20 år gammel, når man er far til dem, for eksempel. Lidt sent for dig. Godmorgen.